Her kommer der en slags julesang. Jeg tror, det var Gasolin, der lavede den. Gaden er så smuk med sin julepynt. Minder mig om en drøm, som jeg havde, sidst jeg blev født. For nu er det endelig jul igen. Jesus barnet fra Bethlehem, blev betragtet som psykopat. Det er i dag hans fødselsdag. Sidste år, for nu er det endelig jul, jul igen. Der er et barn, der bider til Gud i smuk enfoldighed. Imens jeg bærer træet ud, for nu er det endelig jul. Så smuk med sin julepynt, minder mig om en barn, som jeg havde, sidst jeg blev født. For nu er